Din studentereksamen er et vigtigt fundament for dit videre liv. Den danner rammen om dit videre uddannelse og dit kommende job. Udviklingen i samfundet går stærkt, og der er mange valg at træffe, og der er mange spændende og attraktive job, der venter derude. Derfor er der brug for undervisning på et højt niveau. Kvaliteten skal op. Sprog, naturvidenskab, dansk og matematik skal styrkes fagligt. Der er mange forskellige videregående uddannelser, du kan læse uanset om du har valgt den nye, moderne HF, HTX, STX eller HHX. Men mange uddannelser kræver gode faglige forudsætninger, også i matematik. Mange oplever matematik som svært, men med en indsats for dig selv og med god hjælp fra lærerne og en mere praksisorienteret læreplan, kan du også knække koden i matematik. Så er det også lettere at få øje på fagets muligheder og fagets betydning for de andre fag. Med den nye gymnasireform får du bedre matematik, og flere elever får matematik på et højere niveau. Undervisningen bliver bedre, opgaver og eksamener lægger vægt på, hvordan faget kan bruges i praksis, og lærernes kvalifikationer får et løft. Med bedre undervisning på et højere niveau bliver du klar til at vælge den videregående uddannelse, der matcher det, du drømmer om.